Fuck, mand. Og I skal op helt deroppe fra i morgen. Ej, hvor er der langt ned. Det er fandme ulækkert, det her. Jeg står lige nu midt ud af Operaen. Og her i morgen skal atleterne dyst i Red Bull Cliff Diving. Jeg skal ikke være heroppe. Jeg skal være nedenunder. Det her, det er hvor jeg skal streame. Vi har fået sat alt vores setup op. Jeg skal streame herfra, både i aften, hvor jeg skal DJ på stream på Twitch. Det har jeg gjort, når jeg ser den video her. Og så skal jeg game herfra i morgen, og så streame dernede for os. Så vi er all good, vi er all set. Mangler der ikke noget? Altså, du kan da ikke streame derfra. Jeg skal lige af igen. Vi har fået to nye skærme. Valder, der er en, der ringer til mig på min telefon. Er det Jacob? Hallo? Er det Jacob? Jeg har fået skiftet skjort. Vi var lige så rar, da vi købte skærmene. Og vi har fået sat dem op. Og det er her, jeg kommer til at streame fra. Således ser det ud til dem, der ser med derhjemme. Så I kan se det. Og forhåbentlig senere på aftenen, så bliver det lidt mindre lys herude. Der er rigtig god, men altså, det er også sommer, du ved, og klokken er 5 minutter i 20, så vi faktisk starter 5 minutter. Vi er ved at være der. Vi er ved at være der. Mads og alle sammen, velkommen til dagens stream live fra Operaen i København. Vi skal have mere laser. Der er ikke nok laser i Operaen. Vi skal have mere laser. Så jeg skal godt have lov at sige, der var ikke noget af det her, som er muligt uden jer. Vi har streamet i så mange år, og nu står vi fucking Operaen og har streaming setup. Kun løber ved min side ligesom Sunderland. Hvor de din dose siden skolen er for nok om mig. Boom, bam, bing, næste din dame, jeg troller mig. Håber jeg kan tage Sunderland. Kun løber ved min side ligesom Sunderland. Og så siger vi tak for i dag. Det har været en fucking fornøjelse at streame fra jer. For jer, tusind tak til Red Bull for at give mig den her mulighed her. Tusind tak til min manager Mark og min manager Marco for at hjælpe med det her. Fuck, det var en kæmpe fornøjelse det der, mand. Sangen skal lige spille færdig, for det stream er ikke helt slut endnu. Men fuck, det var fedt det der. Kæmpe skud til Red Bull for at give mig den mulighed der. Jeg stod og hoppede og dansede og svedte i 2 timer. Fuck, det har været fedt, mand. Måske kan jeg har optaget det hele, så hvis man, jeg kunne måske udgive en eller anden sted som lyd. I don't know, det finder jeg ud af. Fuck, jeg glæder mig til i morgen. Og ja, vi er done for i dag. Vi skal hjem på hotelværelset. Nej, det skal vi ikke. Vi endte i sovsen i går. Nu skal vi over til Operaen igen. Vi kommer tilbage til Operaen nu. Mig og Balder, vi lige hentede 2 skyer fra 7-Eleven. Vi stod lidt for sent op til noget med morgenmad på hotellet. Nej, du fik morgenmad gjort, ikke? Jo. Det var lort, var det, ikke? Ja, det var rigtig lort. Ja, nu. Nu er det gået med. Vi er kommet ud for nu. Der er allerede kommet så mange mennesker her. Det her er bare foran Operaen. Det er lidt sådan et område for noget, der hedder Friends of Red Bull. Så det er kun sådan folk, der sådan er inviteret. Og på den anden side, der har vi alle gæsterne, der også er kommet. Og der er så freaking mange allerede. Eventet starter først her om en time eller halvanden eller sådan der, men der er allerede god stemning. Peter Falchoff og Simon Juhl, de er også i gang med at kommentere allerede. Så det er fucking nice. Jeg skal streame her omkring 20-30 minutters tid. Hvor fucking fedt er det ikke lige? Jeg sidder og står og streamer. Hvor fucking top med Operaen, mand. Midt ind i det hele, mand. Hvor ser de folk, der er derude, mand. Der er legit sådan noget 10.000 mennesker i dag i hvert fald. Det er tid på Coop-slager. Pakker paller, og jeg tænker på dig, ja. Yeah. Har de Simon som værdig? Er det Simon Juhl og Peter Falchoff? Det er fucking sjovt. Hvad foregår der? Det ved jeg faktisk ikke. Andet jeg kan sige, at det er ganske vanvittigt. Det er så fucking hjertet, det hop der, mand. Det er helt nuts, det der chat. Fuck, man har bare dødsynske, hvis man gider det der. Ej, det bliver sindssygt, det her. Hvordan er det? Ej, hvad laver hun? Ej, hvor er det sindssygt, det der. Ej, hun slapper meget af. Yo, hvor er det drenge det der, mand. Første dansker ud af platformen Red Bull Cliff, der ever er en smuk, smuk kvinde. Rasmus står med en kæmpe gåsehud. Altså, det var jo så sindssygt. Hvor er det sindssygt. Yo, Mike og jeg, hvad så, bro? How we got? En hjerte nyt, det der jo. Jeg var deroppe i går. Ja, jeg er ude og kigge ud over sådan der. Fuck, det er højt op, mand. Så det er, at vi er på toppen Operaen. Fuck, mand. Sindssygt, det der, mand. Det var en kæmpe stream i dag. Vi har streamet her fra Operaen af. Vi har kunne se folk lige bag os falde ned.
Kæmpe skud til Red Bull for at, for at sende mig afsted, for at lade mig streame herop. Jeg har sagt det mange gange i dag, men jeg siger det gerne igen. Det her er ikke alene noget af det vildeste, jeg har været med til at streame fra. Men det er også en kæmpe milepæl for dansk Twitch. Der er ikke nogen andre streamere, der fucking har fået lov til at sidde og streame Forberen af. Eller livestream et totalt i orden ekstremsportsevent. Det er første gang, det sker. Det er ikke sidste gang. Dansk Twitch har noget nye højder i dag. Og vi skal længere op endnu. Vi ses. Hey. Åh, ja. Den er i kassen, mand. Woo! Fuck, det var nice, mand. After party. Jeg har lige lov til at sige, at vi kom. Var det i fredags, vi kom? Jo. To dages tøj, det her. Jeg ved ikke, jeg har to skjorter, en t-shirt. En t-shirt mere, og det ligger i bilen der. Jeg ved ikke, hvordan fanden jeg gennemblødt så mange trøjer, mand. Men lige nu skal jeg fucking finde ud af, hvor fanden de har en cola på fad. Fordi en stor cola, glas, kæmpe meget isterning i. Cola på fad, ikke den her fucking glaspik der, man får lov til super over København. Hvad er det, vi skal finde et sted? Vi skal ned og sætte os et andet sted. Så snakker vi videre der. Ej, jeg skal lade være med at lukke øjnene. Det er fucking snore fuldstændig. Vi har fundet en Cola Zero her på det dubliner på strøget. Og jeg har bestilt en Caesar salad fra Bøf Burger Bar. Hvor fanden har jeg det? Ej, jeg tror parmesan er frøder, når man er sådan. Jeg er ikke stiv med det nok. Jeg tror parmesan er frøder, når man er et. Nej. Jeg tror parmesan er frøder, når man har drukket. Jeg tror parmesan er frøder, når man er tørmænd. Der var den. 130 kroner der. Hey, Superliga. Overhovedet. Men fuck, jeg skal bare sige. Fuck, so good for my mouth. Jeg tror, at det var det for den video her. Kæmpe skud til Red Bull for at sende mig afsted. Det er jeg fandme glad for. Hvis du godt kunne lide den video her, så skal du huske at subscribe til kanalen. Ellers får du på mulig. Smid et like på videoen, hvis jeg skal lave mere med Red Bull. Jeg skal faktisk give like her næste uge. Så hvis I gerne vil se den video, så smid lige et kæmpe stort fedt like. Og så, hvis du godt kunne tænke dig at se mere af den her slags video her, hvor vi fucking udgiver en gas. Så tjek lige her. Hvis du godt kan tænke dig at se en video, som YouTube tænker, den skal du fandme bede om, så tjek den her. Tak for det. Ses.